I denne video tilføjer jeg 8 nye ting til Minecraft sammen med min bedste ven Jakob. Og nogle af tingene, de er rimelig sindssyge, så husk at se hele videoen til ende. Velkommen til videoen! Hej Jakob! Det er godt nok den mærkeligste intro, hvad du nogensinde har fundet på. Det var den sejeste intro. Men det passer faktisk ret godt, fordi vi skal i dag lave, eller jeg skal vise dig faktisk de mærkeligste ting. Så derfor passer den her intro rigtig, rigtig godt, fordi jeg har tilføjet 8 mærkelige ting, som jeg skal vise dig i dag. Og jeg glæder mig virkelig til at se din reaktion. Ja. De ligger alle sammen i de her 8 kister, I og jeg tænker her. Bare... Wow. Ja. Og jeg tænker, vi tager dem i en fin rækkefølge, og det bliver så godt. Jeg er klar. Jeg er virkelig spændt på, hvad du har fundet på i dag. Åh, hvor er det fedt. Ja. Fordi jeg glæder mig virkelig til at se... Nogle af dine reaktioner, der er nogle af de federe, de er selvfølgelig gemt til allersidst. Men her, den første. Skal vi åbne den her kist? Jeg kan næsten ikke vente længere. Okay. Lad os prøve at se her. En diamanthakke, Jacob. Okay. Let him cook. Men hvad? Hvis det er jo ikke det er jo ikke en pickaxe. Det er et Uno. Kort. Et tydeligt reverse card. What? Yes, et reverse Uno. Wow. Og... Vi skal teste det her, fordi hvis du tager en bue på dig, den kommer lige flyvende der. Prøv lige at sigte imod mig. Nu skal vi lige prøve at se her, hvis vi tager og går i survival. Skal jeg hoppe i survival for at gøre det? Lad os gøre det sådan der. Jeg har en masse pile også. Nice. Perfekt. Okay, prøv at skyde imod mig, mens jeg holder det her. Jeg har lidt en idé om, hvad der sker, men jeg prøver at skyde dig lige i panden. Oj, den røg bare over mod mig. Yep, det er Uno. Men jeg er heldigvis ikke skadet af det. Sådan der. Ja. Ej, det er tæt på, men det er som om... Prøv at stå helt stille. Okay. Jeg tror, du undviger den faktisk. Hvad? Der ramte jeg dig. Men hvad? Det kan være det, fordi hvis det er det, jeg tænker, så er det nok fordi, jeg ikke virker med min pil. Hvad hvis jeg slår dig? Jeg tog selv skade. Og slår dig igen. Du tog selv skade. What? Yep. Mister du liv af det? Ja. Eller, prøv at slå igen. Jeg tror jeg er næsten død. Jeg får livet tilbage, så jeg mister sådan lige meget kort vej. Ja, lige kort vej. Men det skader begge to. Okay. Seriøst smart. Prøv at tænke, hvis du kunne gøre det her imod sådan... Lad os sige, at vi havde en mod en, og så bare tog Uno kortet frem, og så var du nærmest du død. Ja, altså, det kunne være simpelthen så sjovt at show en eller anden, der kom med diamond armor. Men det gør vi ikke. Det gør vi ikke, fordi det kan vi ikke holde til. Det er for sjovt. Prøv at tage det selv, og så prøv at give mig en bue og pil. Jeg skal lige prøve det selv. Nogle ting der. Og så, jeg tror, det er muligt, hvis jeg lige sigter der. Boom. Okay, så hvis du kigger på dig. Ja, men det er... Okay, jeg får dem faktisk ikke selv, men det redder dig. Sådan det er sådan en skjold. Et fast skjold. Hvad hvis jeg lader være med at have den i hånden? Okay, lad os lige prøve. Ja, så virker det ikke. Der blev jeg ramt. Jeg tog den ud af hånden. Lad os se. Okay, så det, prøv igen. Holde. Jeg skal holde den i hånden. Men hvad? Jeg får livet igen. Okay, det er for skønt. Jeg blev ramt. Okay. Så kan du lære det. Den er fed. Vi skal videre til næste. Og lige inden vi hopper videre til næste, har jeg noget mega vildt, I skal høre. På min hjemmeside coolmerch.dk, der har jeg det vildeste sommertilbud, både sammen med Jakob her og et helt alene, hvor det er min egen sommerpakke. Den her lækre sommerpakke, den kan du købe i løbet af hele sommeren, så hvis du kunne tænke dig noget lækkert at have på her i det gode danske vejr, så køb den her sommerpakke her, få en fed t-shirt og få en popsocket til din telefon. Find det hele på linket nede i beskrivelsen. Der var altså et Uno-kort der, og fedt nok. Vi skal videre til den næste. Hvad er det der fugleskramsel? Skærekrog? Det er det. Det er et fugleskramsel. Lad os gå i kreativ. Fordi vi hopper i kreativ. Hvis den her er meget speciel. Det er et fugleskramsel. Ja. Et helt normalt fugleskramsel. Og vi tager en hurtig pause. Lige inden videoen fortsætter, så vil jeg rigtig gerne lige lave noget reklame for mig selv. Jeg har nemlig mit helt eget merchandise. Så hvis du kunne tænke dig at få en rigtig lækker tøj her til sommeren, så hop ind på coolmerch.dk og tjek det ud. Hvad kan man bruge sådan et til? Ah? Jamen, hvad hvis man har en farm med en masse ting? Kan den så holde monstre væk, måske? Ja, lad os prøve det. Jeg synes, det er en god idé. Spider og creeper. Det vil jeg umiddelbart. Jeg tænkte, hvis der kom en creeper herovre. Vi skal lige have monstre på, Jacob. Vi skal lige have monstre på. Sådan der.
Hvad er det? Hvis jeg hopper i survival. Åh, nej, jeg bliver jagtet af en creeper. Kan okay, jeg skal lige lidt længere væk. Creeper. Sådan der. Okay. Pas på. Oj. Scarecrow, go! Den dræber det! Huleskramset går amok! Oh. Let's go! Ej, pas på! Ej, den gør... Okay, det tager lidt tid, ja. Men... Yep, okay, den bliver simpelthen sur og brænder. Ja, det virker! Den rammer dem begge to. Hvad er det? Oh, nej, det er fordi den anden brænder bare... Ja. Okay. Den anden brænder bare, men det er simpelthen huleskramset. Det er virkelig sjovt, ja. Der. Ej, prøv lige. Hvad hvis vi får en zombie? Og har vi uden reverse-kartet derovre? Vi skal lige have den uden reverse-kartet. Kan vi give den til en zombie? Nå, så det holder det? Ja, lige, og så uden reverse. Kan den holde op? Nej, den kan ikke samle det op. Det var vildt. Det er heller ikke den der. Ej, det kunne have været sindssygt, men jeg tror ikke, de kan samle det op. De havde ellers været sjovt. Det havde været vildt griner. Hvad tror du så lige, der var sket, ja? Skørt. Om den bare havde smadret sig selv. Men det ser vildt ud. Den laver nærmest sådan en laser ud af øjnene. Det er vildt. Det er virkelig skørt. Ej, så. Okay. Den er cool. Ja, men vil man have det i normal Minecraft? Det ved jeg ikke lige helt. Ej, man kunne også bare bygge et hegn, men måske sådan ved en større ved ens base, kunne du meget sejt at have en. Ja, det kunne det. Men kunne jeg fejle en mand? Jeg tror, jeg har nogen, som er lidt federe fest, lidt federe. Som du skal glæde dig til. Klar. Er det kist nummer 3 nu? Det er kist nummer 3. Lad os prøve at kigge i den. Ja, Hvad er det fest? Er det bønner? Det hvad? Er bønner. Bønner? Hvorfor er I bønner i Minecraft? Men ser de ikke lidt chili-agtige ud eller et eller andet? Ej, jeg ved det ikke, Men skal jeg prøve at spise en? Ja, prøv. Jeg tror gerne, du vil have mig til at spise en. Jeg stiller mig lige herover, så det ikke rammer nogen af kisterne, hvis det er et eller andet. Ja. Hvad tror du der? Nå, der skal jeg ingenting. Nej! Ej! Hvad? Ej, føj. Hvad var det der? Krutter du nej, lige? Nej, du hvad? Krutter? Ej, men, lad du de der lyde der? Ej, nej! Nej, jeg prøver at prutte nu i Minecraft. Nej! Ej. Puh, en dårlig mave af de der bønner der. Jakob, tag det med. Ikke. Ej, ad hvor det ulækkert. Cut beef. Ej, jeg er også nødt til at prøve det selv. Prøv lige at se. Ej, kan du noget? Lidt pludselig. Ej, fuck you, Jakob. Ej, det er mange bønner, mand. Ej, man skal holde sig væk fra de bønner der. Ej, lige afstand til Jakob. Jakob, væk fra ham, mand. Ej, hold da op. Okay, det er nogle vilde bønner. Det er sjovt. Ja. Oj, det, altså prøv lige at tænke over det. Okay. Tilføj det som en prank. Ja. Gør det fortsætter. Ja, det fortsætter i lang tid. Det var meget sjovt at gå over i ens madkist, og så bare fylde den op med bønner, og så bare sige, at der kom ny lækker mad til Minecraft. Det kunne være smart. Ja. Den er altså virkelig, virkelig sjov. De er sjove, Jacob. De er sjove. Mm. Men, Så ud af de tre, altså sådan, hvad for en vil du allerhelst have? Hvad for en jeg helst vil have under reverse-kartet. Jeg føler, at det er nok den, der er mest OP. Ja, det forstår jeg godt. Den er meget sjov at tåle med. Med et fest. Jeg har den næste her. Okay. Den næste her, den tror jeg, du vil elske i Minecraft. Er du klar? Ja, lad os kigge på det. Der er et æg med... Virtual Rail. Okay. Ja, og hvad er det fest? Altså, rail, det er jo sådan nogle spor, man kan køre på i minecart, men... Ja, det er rigtigt. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg forstår, hvad den kan gøre. Jamen, lad os prøve at lave en bane. Ja, det er en bane. Skal jeg lige tage en minecart her? Minecart. Men det er jo meget stille og roligt, men hvad hvis, at der lige pludselig er en væg her? Hvad gør man så? Så kører man jo udenom væggen, eller ind i væggen, og så sker der ikke noget. Så går man meget i stå. Men hvad hvis man gjorde sådan her? Nej! Hva? Den bøjer, Jakob. Det gør den. Det ser helt sygt ud. Ja, det gør det. Prøv lige, hvad hvis vi tager sådan nogle powered rails her? Ja. Og så sætter dem her. Åh ja, så tager vi lige noget redstone lige til. Ja, perfekt. Og så, og så der. Yep, og så lige... Men kan vi så køre hen her? Med rails? Det er løgn. Lad os prøve den. Okay. I vognen. Survival. Sådan her. Please. Triller lige frem. Lille tilløb. What? Jeg kørte op. Ej! Hvor det sindssygt. Udover mig. Ej, det er ikke skørt. Og prøv at se her. Jeg ved faktisk ikke. Jeg har ikke prøvet det.
Men måske kan man også køre ned igen. Lad os lige prøve at se her. Prøv igen, fest. Nu har vi kørt den sådan. Oj, nu op. Okay, det ser vildt ud fra os. Lad os prøve at se. Oj. Ej, det jo, virker jo. Ikke. Nej. Gør det ikke? Nej, jeg tror ikke, det virker. Man kan ikke køre ned af dem. Ej. Hvad hvis jeg kunne køre til den anden side? Okay, nu bliver jeg bare sendt frem og tilbage. Oj. Men. Okay, det er cool. Prøv at se her. Man kan jo fortsætte. Altså, man kan jo fortsætte op. Lad os lige prøve at se her, hvis vi bygger den lidt høj. Prøv at se her. Jeg ved ikke, om man kan blive ved, men det skal vi lige prøve. Prøv at se her. Hvis vi placerer en masse... Lad os se, hvor langt kan den skyde mig op her. Ja, oj, du fortsætter. Og så fest. Og så... Jakob, bliv ved. Oj. Jeg flyver. Det kan jeg ikke nå. Okay, kom så. Fast. Jeg skubber dig lige. Oj. Kom så. Flyver. Kom nu. Og videre. Ej, det er genialt. Okay, det er sjovt. Jeg er lige nødt til selv at prøve den her. Kom jeg så. Gør det. Også fordi du flyver bare hen af væggen her. Kom nu. Det er masser på. Kom så. Kom så, Jakob. Op med dig. Okay, det går lidt langsomt. Man skulle lige have sådan nogle powered rails, der også går vertikalt. Lige præcis, hvis man kunne gøre det. Det kunne være helt crazy. Ej, det er lige på kanten. Så. Jeg kommer op og skubber. Skub. Nej. Jeg skubber Jakob stævt. Det var måske lidt et dårligt skub. Sådan det. Hvad synes du? Hvad synes du, fest? Okay. Det er den mest geniale indtil videre. Det synes jeg. Ja? Ja, den er vild. Men det bliver bedre og bedre. Nej, jeg tror ikke, du kan toppe den her. Det tror jeg simpelthen ikke. Det tror du ikke. Ja. Det er virkelig, virkelig sjovt. Okay, så lad os lige få ryddet det her lidt af banen. Jeg står allerede klar ved den næste piste herovre. Lad os se 1, 2, 3, 4 og 5 må det være. Kan det ikke passe? Jeps. Det er det. Okay, lad os se her. Lad os prøve at åbne den. Okay, er det en til, eller... En garagedør. Det er en garagedør. Er det en garagedør? Altså sådan til, hvor man har biler og sådan noget. Ja, lad os lige prøve at se. Sådan der. Hvad siger vi så, fest? En lille dør. Ej, hvor det troll. Prøv lige at se. Så kan man lige sådan her. Se, laver man lige en rigtig port her. Man kan også lave sådan en rigtig garagegulv herinde. Ja. Okay. Det her, det bliver godt. Se her. Jeg tror måske, jeg smadrede nogle barrier blocks. Det var nok en del af det. Har jeg ødelagt? Prøv at se. Ej, det virker fint. Sådan. Perfekt. Der. Okay, cool. Prøv at se. Så kører den simpelthen lige op. Så man kører ind med sin bil, lige sætter den af. Det kan jo være ens, for eksempel ens minecart. Ja. Man kan godt have minecart. Og man kunne have lavet sådan, så kommer den lige kørende op med vertikale rails. Og så, boom. Ej, det er perfekt. Ja. Men, er der er også mere fest. Der er også mere til den. Prøv at se her. Hvis vi tager et... Ja, så skal der ikke så meget, men hvis vi tager et stykke træ, så bliver det til en trægarage. Okay, jeg får en idé. så kom ned med dig, Marker, så bliv til diamond! Diamond! Nå, okay. Nej, desværre. Men prøv med en stack TNT. En stack TNT? Ja. En stack TNT. Puff! Nå, okay. Og jeg tror, der kom en kæmpe eksplosion. Så forsvinder den bare. Yep. Og den kom tilbage. Men der er de der to. Yep. Ja, jeg lige placeret den. Men der er jern, og så er der en træversion. Ja, og jeg synes, derfor, den er fedest. Er den ikke det? Synes du det? Ja, jeg kan faktisk den er fedest. Der er vi uenige. Ja. Jeg tror, jeg er mere til den her træen. Nej, nok. Den passer i hvert fald bedre her. Ja, okay, lige det her tilfælde, men selvfølgelig, hvis det var nogle andre blocks på siden, så tror jeg, at det er rigtigt. Den er lidt mere moderne, den her. Den er cool. Man kan lave nogle fede byggerier med den. Jeg kan godt lide den. Ja. Ja. Så, men det, du siger, det er, at den altså ikke slår vertikal. Ikke helt, måske. Nej, du må have noget endnu vildere, Jacob. Det er lidt vildt, men det er ikke vildt nok. Det har jeg i hvert fald. Det har jeg i hvert fald. Så lad os lige prøve. 1, 2, 3, 4, 5. Og så er det nummer 6 herovre. Det er det. Jeg lægger lige den her ind. Boom. Og er vi klar på den næste film? Ja, lad os prøve. Er du helt sikker på det? Ja, jeg er så klar. Lad os kigge på den, mand. Okay, vi siger nu. Lad os se her. Hvad? Hvad er det? Bass? Hvad er det? Er en bass. Er det som i det der instrument, eller hvad? Nej, ikke helt fedt. Hvad er en bass? Hvad er en bass? Jeg kan ikke lige huske det lige nu. Det er jo...
en højtaler. No. En bas-højtaler. En bas-højtaler. Ah, okay, okay. Det giver mening, det giver mening. Ja. Men vi skal ikke bruge den her fest. Kan vi høre musik på den, eller skal vi have en jukebox ja, op? Ja, det er jo det. Prøv at se her. Vi skal over til det her bjerg. Prøv at se her. Vi skal herop, ikke? Ja. Så skal vi have det ud over det hele, ikke? Man skal jo kunne høre os langt væk fra. Ja, selvfølgelig. Så det vi gør, det er vi skal jo lige sætte lidt strøm til, ikke? Så det vi gør, det er, at vi tager lige noget redstone her. Og så laver vi lige et lille signal her, så den lige kører loop. Og så vi kører sådan her. Ja, det bliver godt, fest. Vent og se. Jeg tager lige lidt teknik. Og så prøv at stille dig her, fest. Prøv at stille dig her. Er du klar? Skal vi have survival her? Sådan der. Ja, lad os bare sige det. Bum. Wow! Den skyder ud i vandet. Prøv at komme herover, fest. Så spiller den altså. Den der bass. Og man flyver. Den er altså kraftig. Den er virkelig kraftig, den her bass. Ej, den er grineren. Er det ikke fedt? Jo. Ej, det kan man lave en rigtig, rigtig ond prank med. Ja. Tror du ikke? Hvor man bare skyder nogen afsted. Det er jo nærmest som en kanon. Det er den vildeste kanon. Ej. Jeg troede lige, den kunne ramme mig. Men man kan også... Jeg tror muligvis... Lad os lige prøve at se her, hvis vi gør sådan der. Ej! Så ryger forret. Hvad med... Ej! Skal vi... Oi! Jeg kommer til her. Oi! Så ryger creepers. Der flyver du med creepers! Det skyder mange creepers. Hvis man bare spammer på den her blok her. Oi! Jeg sender virkelig mange creepers lige nu. Hvad med... Oi! Pas på, fest. Hvad med kyllinger? De flyver jo i luften. Lad os prøve at se. Ja! Har vi noget andet, de falder langsomt. Hvad kan man ellers? Ej, det ser sjovt ud. Har du andet sjovt? Hvad kan man ellers? Jeg ved det ikke. Måske phantoms. Phantoms? Jeg har en sjov en. Ej, den der... Okay. De larmer bare. Men, vi skal altså lige have en villager. Vi skal lige se, en villager blive skudt sted. Prøv at se. Nødt til at creeper sted. Hvor sundt for ham. Hvad så, Fizz? Synes du, at den her, den slår? Altså, vertikal. Jeg synes det er svært. Den er måske på niveau med den. Vi sender lige nogle zombier ned til... Nu skal de løbe. Nu får de travlt. De er bare på bunden og bliver til drowned. Nå, de kan jo ikke svømme. Ja. Ej, det er rigtigt. Vi må hellere stoppe. Prøv lige at se noget kaos, vi har skabt her, hva'? Jeg ved ikke engang, om de kan blive til drowned i den her version af Minecraft. Det er faktisk lidt tvivl om overhovedet. Om det er en af de ældre versioner. Men Jacob, der må være noget endnu vildere. Altså, jeg kan mærke det. Har vi ikke to endnu? Har to endnu. Ja. Jamen, du er godt nok spændt på den her. Vi skal da over og se det. Helt sikkert, fest. Yeah. Okay, lad os lige tilfære over. Vi har en flyvende blok. Perfekt. Og det er så den her kiste, der ligger lige basen tilbage. Ja, den var sjov. Den er på niveau med Universe. Og så tænker vi, lad den være der. Okay, vi lader den være der. Er vi klar til næste fest? Ja, lad os kigge på den, mand. Okay, lad os åbne den nu. Ja. Hvad er det? Gender reveal party. Ja. Det er jo, hvis man har fået en baby, og man skal finde ud af, hvad køn det er. Det er jo sådan noget, hvad hedder det, Jazz og Mika har gjort. Er det ikke sådan noget? Har de gjort sådan noget? Det mener jeg også. Ja. Kan vi lege Jazz og Mika i Minecraft herovre så? Ja, det kan vi. Nej, men vi kan gøre det vildere, fest. Vi kan gøre det vildere. Det kan vi. Det kan vi i hvert fald. Så. Lad os prøve at se her, hvis vi placerer den her. Prøv at vente og se. Ej, der er bare en helt normal gave, du ved. Vi giver. Hvad kan der være i den? Jamen, tør jeg åbne den? Jamen, det ved jeg ikke. Skal du ikke vide det? Det blev en dreng. Det blev en dreng. Hvad hvis det bliver en pige? Kan vi prøve igen? Ja. Er du ved at dø? Nej, jeg har været kreativ. Okay, er du klar? Vi spiller en gave her. Jeg trykker igen. Og... Lad os prøve at se. Det blev en dreng igen. Dreng, vi skal prøve, indtil der kommer røde balloner. Det må være en pige. Okay. Ja, det må det være. Lad os prøve at se her. Ja. Prøv at se. Røde balloner.
Men det er jo kun blå. Er de røde for dig? Blå, hvad er det? Blå, mener jeg. Blå. Jeg siger forkert, Lad os prøve igen. Kom så, fest. Ej, blå. Hvad? Blå kun? Kan det kun være blå? Ej. Ej, der. Jo, lyserøde. Sådan der. Der kom de. Jeg har også lige været okay. Chancen. Hvad er chancen? Skal der noget, som smadrer dem? Nej. Okay, så det, der sker det samme. Ja, ja, men det er altså lidt en ond prank, hvis man laver den test inde i basen. Altså sådan giver nogen en gave. Kommer til at klikke på. Kan du ikke se det? Åh, oh, det kunne være vanvittigt. Prøv at komme over i byen. Prøv at komme over i byen og gør det i husene. Okay. Okay, vi holder i hytten herinde. Ja. Kom, Jacob. Velkommen til Gender Reveal. Lad os se, vi smider lige gaven her. Ej, hvor fint. Vil du have æren? Ah, men altså, hvad må der gemme sig? Ja, okay. Ja, jeg fik tæsk. Ja, og det gjorde huset også. Hold da op, der er ikke meget tilbage af det. Okay, okay. Jeg tror næsten, den får førstepladsen. Ej, ved du, det får den. Jeg synes, det er så genialt, men det er bare en lille gave, og så laver man en kæmpe eksplosion, og der kommer balloner. Jeg synes den ligger nummer 1 lige nu. Det gør den. Den ligger nummer 1. Ej, det er fedt. Kan du top den, Jacob? Altså, det er spørgsmålet. Har du fundet noget, der er endnu vildere end det? Det tror jeg muligvis. Er vi klar på det her fest? Ja, jeg er så klar. Okay, lad os prøve at åbne den. Let's go. Hvad er det? Vild hakke. En overhakke. Hvis jeg lige hopper kreativ, så kan jeg tage en kopi af den? Det kan jeg ikke. Ja, kan du ikke det? Jo, sådan der fest. Jo, sådan der. Okay, jeg skulle lige prøve igen. Okay. En overhakke. Den er fed. Er det? Ja, fest. Men vi skal lige prøve den. Vi skal prøve den. Prøv at se her, fest. Fordi noget af det mest... Jeg tror, det her det bliver mega satisfying, okay? Ja, prøv at se her. Vi skal have en masse hvis års. Vi tager, ja, lige præcis. Yes. Hvis vi tager en masse års her, ja? Og så du går i survival. Ja, jeg ser bare en masse års her. Ja, præcis. Og... Det var en kæmpe bunke. Så skal du prøve at mine det her. Lad os prøve at se. Er du klar? Okay, jeg har på fornemmelsen... Jeg tror, den miner sygt hurtigt, den er. Ja, klar? Lad os prøve at se. Jeg er klar. Og... Oh. Den tog dem alle sammen på samme tid. Ej, hvor... Ej. Wow. Det er altså lækkert. Og lige det sidste. Ej, og jeg kan bare løbe rundt og samle det hele op og bare XP'er det hele. Vi kan lige gøre det bedre, fest. Prøv at se her. Hvad hvis det er diamanter? Masser af diamanter. Nej, vi tager lige, lige her, en masse jo, her. Det er jo helt galt. Det er jo helt galt. Lad os prøve at se her. Hvis du prøver at smadre den her kæmpe bunke af diamanter. Skal vi gøre den endnu større, sådan der. Okay, skal jeg prøve, hvis jeg miner her midt på, er du klar? Jeg er klar, lad os prøve at se. Wow! Ej, jeg ser lige løb igennem. Hvad siger vi så, fest? Hvad for en? Er den, er den bedre os? Jeg tror, i en normal Minecraft-verden, så vil jeg nok helst have den her overpakke. Det er overhakken, det er jo den vildeste. Det altså, tror jeg vist også det er så simpelt, men det er jo genialt, altså. Det er det. Det er det virkelig. Kan I hvert fald. Lad os prøve. Jeg har ikke engang til. Ej. Det skal være de samme. Men kom med det, Jacob. Kom med det. Men i hvert fald, I dernede, I kan simpelthen skrive, hvad for en af de her 8 var jeres yndling, og hvad for en ting, du synes, der burde være i Minecraft, og hvad for nogle sjove idéer, man kunne med det, i hvert fald. Skriv det nede i kommentarfeltet, og så tryk på videoen her, hvis du ønsker at se mere med... Hvis du ønsker at se mere med Festaben og jeg. I hvert fald, vi ses. Hej.